不要嘛。Jamen, goddag og velkommen til Bates Kanal. Det er Tobias, og jeg er i gang med noget mere gyserspil. Og jamen, den her gang er vi i gang med noget, som vi kan se her, Rojo. A Spanish Horror Experience. Jamen, hvor er startspillet? Jeg ved ikke, om man skal bruge kontrol. Tror jeg ikke, man skal bruge. Your friend has been missing for days. Din ven har været savnet for Davies. The only clue she's left is the note in her room with an address. Calle de Salamanca, Madrid. Det var mig i Madrid. Så lad os da prøve at se, hvad der sker. Der sker noget. Oh, jeg kan godt bruge musen. Fint nok. Right click. Click on detail. Okay. Over vores kamera. Og vi er garanteret lige kommet ud af en... Okay. Mhm. Hvad står der? Der er ikke nogen. Okay. Ja, lad os se. Er der en note her? What's that? My crusade. I have progressed a lot. I no longer feel sorry, not afraid. At last I have, I thought I understood that the only way to return Spain to its greatness is by understanding the rotten interior of the, what's that? Blasphemous. We destroyed it, okay. I can't even write it, huh? Yeah, okay. Yeah, tak. Okay. Yeah, hello. Er der nogen? Og den er så der Espanolos musikis. Hello? Okay, er det mig, eller blod denne? Oh my god. Can I be home from this side? Okay. Spændende. Endnu en. Jeg kan næsten ikke se, hvad jeg står der. Så. Until I feel different, stronger, wiser. Not convinced that the over my crusade, I no longer need those devil pills. Okay. Jeg troede lige, det var en eller anden. Skræmmende. Hvad med krykker? You need a key to open it, okay. Hello. Hold up, middle click to recharge. Oh my god. Okay, sådan en genbladet bæreri her. En lille key. Ja. Står det her? Jeg prøver at se, om jeg kan læse det. Det er lidt svært. Måske sådan her. Those blasphemous screen like... I have to prepare a more... Hvad står der? Har det svært for det, at det er, hvad der står? Oh my god. Prepare a more direct place for my investigations. Hvad står der? Mist, det bla bla bla. Okay. Og så spørger man, hvor har vi så nøgle hen? Noget er sket her i hvert fald. Åh, der er bare nøglen jo. Mærkeligt grønt lys, der er hernede fra. Lidt klamt, måske. Oh, shitballs.
Wow. Foregår der? Er naboerne helt oppe at køre der? Clue. Jesus keeps the key of hope. The heart of Jesus belongs to God. And if only we're able to see it, we'll be able to reach the truth. Og den er Jesus har nøglen. There's nothing. Ah. Der er ingenting. Jeg har mange nøgler. Jeg kan ikke bruge dem til. Det er skidt. Nope. Hvad siger jeg så her? Generalismo, those dogs are going to get the blah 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 blah. Yeah. Oh, yeah. Hola. Hola. Hola, señores. Man can't even hear them. It doesn't work. Supercat. Hvem er her? Okay. Ja. Aha. Ah. Badabam. Jeg er ganske pompøs. Kan jeg vide, hvad der sker? Nu har vi i hvert fald en nøgle. Mere, og jeg har myrekryb. Mere. Uff. Er der noget, der... Ignorant minds like an empty bookshelf. That's what separates the sheep from my vision. My crusade for the redemption of Spain. Så en tom bogreol et eller andet sted. Ja. Wow. Oh, booyah, man. Oh, my God. What the hell is going on? Er det klamt der? Hvad sker der? Ad? Just four notes of glorious melody of the fatherland are enough to unplug the tooth. Det vil sige, jeg skal tilbage og skal spille melodiet. Yeah. Okay, så den er unlocked. Hvad er lige låst ud? Oh, what have I done? Ah. Hello? Hello? Det er bare mig. Den søde Tobias. Gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Nej, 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 nej. Var det sådan, den skulle ind? Okay. Door is unlocked. Hvad skal jeg så gøre? Skal jeg så gå udenom ham, eller hvad? Oh my god. Og man kan selvfølgelig ikke løbe. Åh, har man ikke shotguns i de her spil?
Eller miniguns, et eller andet. Det beskytter sig selv mod de her. Oh god. Hvorfor? Hallo? Hvad skal jeg gøre? Jeg ved, jeg skal undgå, om jeg skal så... Oh my god. Prøv igen. Altså man kan sige et eller andet sted, altså man kan sige omgivelserne er her. Og det er også den lille kuldegysning, der fik skubbet den til side her. Jeg vil sige, han er ikke så skræmmende nu, som jeg havde troet først. Ikke? Nu er han jo bare en et slags, hvad kan man kalde en boss. Okay. Så det vil sige, hvis jeg gør sådan der, og løber min vej. Oh my god. Hvad kommer der? Det var slagt shitballs. Skål, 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 skål. Hvad så? Åh! Ja, tak for dit spil. Ja, tak skal du selv have, mand. Det blev designet af Miguel Moreno. Jamen, okay. Oh. Balls. Det, jamen, mine damer og herrer. Jeg håber, som sagt, I nyder de her gyserspil, jeg engang med en spiller. Det var så Rojo og Spanish Horror Experience. Jeg vil sige, at den havde potentiale til at være endnu mere, end det den egentlig var. Nu har jeg prøvet en del gyserspil nu her på kanalen alligevel. Og så vil jeg helt klart sige, at den har potentiale til noget endnu mere end det. Så jeg kan kun sige, at hvis I synes, det er rigtig fedt, så vil jeg stå og følge like efter videoen. Og husk som sagt at trykke på abonner-knappen. Den er gratis. Den koster ingen penge. Det vil hjælpe mig rigtig, rigtig meget her i min færd igennem YouTube-verden, kan man sige. Og husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvis der er nogle andre gyserspil, I synes, jeg skal prøve at spille. Igen, jeg har fået fat i... den helt gamle af, hvad den hedder, Amnesia, for eksempel, skal jeg prøve at spille lidt igennem. Det er et lidt længere spil, så det vil sige, det bliver sådan et episodespil, som jeg skal igennem på et tidspunkt her. Og så jeg har også fået fat i god gammeldags Resident Evil 7, som jeg også spillede lidt på VR på PlayStation, men da jeg ikke spiller så meget PlayStation mere, så spiller jeg ikke så meget VR mere. Og det er faktisk, hvis det er helt rigtigt, så vil jeg jo gerne have fat i sådan et capture card, så jeg faktisk har mulighed for at kunne sidde og spille. Hvad kan man sige, lige nøjagtigt måske Resident Evil 7 i VR her for jer, sådan så I kunne både kunne se mig med VR brille, altså op i det her lille felt jeg har heroppe, og på sådan der, altså der hvor min kamera er, deroppe der. Jeg skulle lige se hvor jeg peger hen, hvis det er det, fordi det kunne jeg rigtig godt tænke mig, så kunne jeg måske godt finde på at spille noget VR, for eksempel Resident Evil 7. Men jeg har fået fat i det til PC. Det koster så mig særlig mange penge. Det er faktisk meget cool. Så det går jeg også tænker på, at jeg skal have spillet lidt igennem. Så jeg håber bare, at I bliver ved med at hænge fast på kanalen. Så det eneste, jeg kan sige, det er, at vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Vi ses i næste video.